Rasmus, velkommen til Brøndby. Tak. Hvordan har din første tid i klubben været? Det har været meget spændende og meget sådan lærerigt, og bare lige skulle komme ind i det. Hvor længe er det, du har været her nu? En uge. Så det hele er stadigvæk meget nyt? Ja. Rasmus, vi skal jo lære dig lidt bedre at kende i dag i det her interview. Så skal vi ikke starte sådan, så langt tilbage, du nærmest kan huske, altså, hvor du voksede op henne, og hvor startede det med fodbold for dig? Jo, jeg voksede op i Greve, hvor jeg også startede med at spille fodbold, da jeg var 4-5 år. Og så spillede jeg indtil jeg var 14, hvor jeg så tænkte, at jeg gerne ville videre og lære noget mere. Og så skiftede jeg så til Køge og fik min første kontrakt der. Og så ja, gik det ellers bare meget hurtigt der. Kom op på U17 hurtigt, og så videre op på U19. Og så ja, her til sidst kom jeg så lige op på senior. Ja. Og så kom jeg så videre her til Brøndby. Hvordan var det, altså, hvordan var det skiftet der fra Greve til Køge? Det var meget sådan, fordi i starten der var meget sådan stille og sådan noget. Talte ikke så meget med nogen. Så der spillede jeg mest bare fodbold. Og der lærte jeg også rigtig meget. Og så, når jeg lærte folk at kende lidt bedre, så fik man også en relation ind på banen. Og så gik det ellers bare hurtigt. Ja. Og hvornår er det, da du skifter til Køge, at det sådan går op for dig, at du gerne vil prøve at drive det så langt som muligt med fodbold? Eller hvornår er det? Ja, men da jeg får den første kontrakt, der ser jeg sådan, hvor hurtigt det egentlig kan gå her i fodbold. Det driver mig også rigtig meget. Ja. Hvad hedder det? Jeg blev lige lidt distræret. Der er et skruer søm i. Har du altid spillet midtstopper? Nej, jeg startede faktisk som angriber. Og så, ja, jo ældre jeg blev, så kom jeg lidt længere ned på banen, så kom jeg på midten. Og så videre ned i forsvaret. Hvad tror du, det har givet dig altså som spiller, at du også har spillet andre positioner? Det har måske givet mig det, at jeg er god til at drive med bolden. Og lidt bedre teknik end de fleste forsvarsspillere. Ja, fordi kan du prøve at sætte lidt ord på dig selv, som vi glæder os til at se dig i aktion for Brøndby snart? Jeg vil ikke lige høre for det der. Nej. Ja, kan du sætte lidt ord på, hvad ligesom dine styrker og spidskompetencer er? Vi glæder os til at se dig i aktion for Brøndby snart, men hvis du selv skal sætte lidt ord på til at starte med? Ja, min styrke det er at have bolden på mig, fordi jeg er meget stille og rolig og god teknik og gode afleveringer. Og så bare, ja, når jeg har relationer med folk, så er det også mere at kunne klikke med dem og sådan noget. Kan du prøve at beskrive lidt din udvikling sådan det seneste års tid i Køge? Fordi lige pludselig så er der jo debut i første division. Altså, det er jo en ret vild udvikling, du har været igennem. Ja, altså, da jeg kommer der fra U17 og op til U19, der går det egentlig meget godt. Og så får jeg en skade, hvor jeg sådan er ude i 2 måneder eller sådan noget. Og så begynder det ellers bare at gå nedad derfra. Og så spiller jeg faktisk kun U17 op dertil. Indtil sommer, hvor jeg så lige her til sidst er kommet med senior. Og så har jeg gjort det godt til træning, og så kom med til kamp. Hvordan var det lige pludselig at være en del af det, og så få debuten i første division? Jamen, det var meget sådan spændende, og ja, hvad skal jeg sige, sådan, jeg lærte meget af det, fordi jeg kunne ikke bruge min styrke, som jeg kan på U17. Der skulle jeg bare mere sådan spille hurtigt og bruge min teknik meget. Hvornår kommer Brøndby på banen? Altså, hvornår hører du om interessen for Brøndby første gang? Jeg hørte det for sådan i februar på min fødselsdag, hvor jeg sådan hører, at de gerne er sådan, de er lidt interesserede og sådan noget. Og så går der faktisk 3 måneder, før jeg hører videre, for at de sådan, nu er der ved at ske noget. Og så er det først her for 2 uger siden, hvor jeg hører noget igen, hvor Køge så ringer til mig og siger, at de har valgt at sige ja til budet for Brøndby. Ja, normalt så skifter folk jo i U17 og U19 på fri transfer. Brøndby har betalt penge for at få dig til klubben. Det siger vel også, altså, siger det dig noget om, om klubbens tro på dig herude? Ja, altså, jeg synes, det viser meget, at de gerne vil mig. Og ja, at jeg også skal lægge noget bag det, for at vise, at jeg også gerne vil det. Havde du andre muligheder end Brøndby? Jeg tror, jeg har hørt noget fra Midtjylland, men det tager ikke mine forældre nej tak til hurtigt, fordi jeg vil hellere bare være her på Sjælland. De vil ikke sende dig over til det mørke Jylland? Nej. Nej, jeg synes også, det er bedre, du er her. Rasmus, nu er du så kommet til Brøndby og en del af U19-truppen. Du kan også spille U17 fodbold stadigvæk, ikke? Jo. Men hvad har du ligesom af forventninger til dig selv her i din første sæson i Brøndby?
jeg skal bare ind og have en god start, ind og få gode relationer, og så bare vinde en masse kampe. Hvad vil du bidrage med? Nu sagde du, at tidligere havde du været sådan en lidt stille gut. Hvad er du for en type nu, når du kommer ned i omklædningsrummet? Jamen altså, inde på banen, der er jeg ikke den, der snakker mest og sådan noget. Der spiller jeg mest bare. Men altså, jeg kan godt snakke og sådan noget, når jeg får det at vide. Men ellers er det bare, ja, jeg spiller bare. Og hvad med uden for banen? Der taler jeg bare med folk og hygger mig lidt. Og skal du altså gå i skole her, eller hvad er ligesom planen? Ja, jeg skal gå på HF. Ja. Så det hele er ligesom tilrettelagt til? Ja. Hvad er sådan den store drøm? Det er at komme ind på stadion og spille foran fansene. Hvad er dit forhold til Brøndby, inden du skiftede hertil? Ja, altså, jeg ser ikke så meget Superliga, så altså, jeg ved godt, at de er nogle af dem, der er de bedste her i Danmark, så ellers ved jeg ikke så meget. Er der en sådan, som du, en anden forsvarsspiller, som du... Ja, Maxø. Maxø? Hvorfor Fordi, Maxø? Han er meget aggressiv og går ind i duellerne 100%. Det kan jeg meget godt lide. Mm. Rasmus, hvis vi taler sammen igen om et år, hvad er der så sket i din udviklingstid? Jeg er blevet meget mere fysisk, og måske også en del højere. Så jeg er bare blevet mere fodboldfløde. Var det her til sidst, hvad var det, der tiltalte dig ved Brøndby, altså at skifte herud? Du kunne have spillet i første division med på Køge, hvis du ved. Jeg synes bare, at deres ambitioner de virker rigtig gode, og ja, det virker som om, de gerne vil mig det bedste. Og så også med skolen, det passer meget godt. Så jeg også giver på en uddannelse. Fedt. Tak for det, Rasmus, og glæder mig til at følge dig i den her sæson.